Jamen, altså vi har selvfølgelig snakket om det, og vi er på ingen måde tilfredse, men vi må også bare, så arbejder vi bare hårdere, og så går vi efter det i år. Ja, som du selv siger, det er jo målsætningen i Brøndby, at vi vinder begge dele. Så det er selvfølgelig det, vi arbejder på. Og Julie, du er kommet hjem igen til Brøndby. Hvordan er det at være tilbage? Det er dejligt at være tilbage. Ud godt hjemme bedst, og Brøndby er mit hjem, så jeg er rigtig glad for at være hjemme igen. Og hvad skal du bidrage med, nu du kommer tilbage til de blokhul? Jamen, det er jo klart en masse rutine. Der er efterhånden ikke særlig mange spillere i Brøndby eller i ligaen faktisk. Der er over 30. Men Nana og jeg, vi må påtage os det hårde læs, og så vise med vores erfaring og rutine, hvordan man kan gå igennem de svære perioder, og selvfølgelig gå forrest både til træning og i kampene. Fordi som Karo siger, så spiller man altså for at vinde i Brøndby. Hvor sulten et Brøndby-mandskab er det, vi kommer til at se, når sæsonen starter igen om lidt? Vi er jo altid sultne, som sagt. Altså, vi spiller for guld. Og det gør vi hvert år. Så selvfølgelig er vi sultne, men det er jo desværre også bare sådan, at kvindefodbold har taget en drejning, der gør, at der er rigtig mange dygtige spillere, der tager ud endnu tidligere, end hvad de har gjort før. Og det betyder også, at vores trup og generelt ligaen måske ikke er lige så stærk på de bedste hold, som det har været for nogle år siden. Der er rigtig, rigtig mange dygtige spillere, der søger ud. Og det betyder selvfølgelig også, at der kommer nogle nye ind og nogle unge ind. Og det tager bare tid at spille nye spillere ind på holdet, så vi er sultne, vi vil gøre alt, hvad vi overhovedet kan, men det er også en proces. Hvordan skal I gå ud og sikre jer de to pokaler, der er ambitionen i den kommende sæson? Jamen, tag det en kamp ad gangen, og så tror jeg bare, at vi skal sørge for at spille vores eget spil. Det er det, vi er gode til i Brøndby. Så jeg tror bare, det er vigtigt, at vi fokuserer rigtig meget på os selv, så bare, ja, tager det en kamp ad gangen. Er I klar? Vi er mega klar.